Hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Adam, min sejr over Lyngby i dag. Hvor vigtig var den efter den periode, I har været inde i? Den er rigtig dejlig. Efter at vi har egentlig haft nogle gode præstationer mod de andre, vi har spillet ud. Men så har vi ikke rigtig fået point med fra dem, så det er dejligt at få 3 point. I kommer bagud i dag, men hvad er det, I lykkes med efter Lyngbys mål? Jeg tror, vi får lykkes lidt med vores opbygning bedre. Får dem op i mellemrummet og dybdeboldene. Hvorefter i starten havde vi lidt problemer med at få den op. Og du scorer selv 2 kasser i dag. Hvad betyder det for dig? Det er rigtig dejligt at komme på måltavlen. Jeg har ikke fået scoret nogen mål endnu, så det er dejligt. Og kan du beskrive de 2 mål? Jamen, det første mål, det er, hvor vi tager et kort hjørnespark. Og Narti, han dribler så gennem halvdelen af feltet, og så spiller han den til side til mig, og så tager jeg et træk, og så rammer han rigtig godt, sparker en hårdt i kort hjørne. Og til 3-1? Der var det en sådan lidt bold fra Moody, tror jeg, som ramte ind i en mand, og så ude i højre side, så skyder jeg også bare hårdt, og så går den ind. Og nu fik vi Noah til at sætte nogle ord på din præstation. Kan du sætte nogle ord på hans præstation i dag? Hvordan er det at spille sammen med ham inde på midten? Jamen, det er super dejligt, at han har til, fordi altid når vi føler os presset, så han er rigtig god til at drive bolden, skubbe den væk og tage noget ansvar, så det er dejligt at spille med ham. Fedt. Tak for det, Adam. Ja.